Denne video viser dig, hvordan du tilmelder dig det nye system i Seico. I fremtiden vil al betaling af kontingent foregå igennem hjemmesiden og med betalingskort. Det første du skal gøre er at gå ind på www.seicoodense.dk og klikke på kontingent. Så vælger du det hold, du skal tilmelde dig. Herefter klikker du på tilmeld. Så udfylder du felterne ved nyt medlem og klikker tilmeld. Vær venlig at udfylde alle felterne, også dem uden stjerne. Så vælger du det kort, du skal betale med. Herefter udfylder du kortinfo og klikker på gennemføre betaling. Herefter vises en kvittering. Den samme kvittering er også sendt til din mail. Nederst på kvitteringen i din mail finder du dine login-oplysninger, som du skal benytte næste gang du skal betale kontingent.